Lokalbedøvelse det anlægges som regel i forbindelse med, at du skal syes efter fødslen. Det kan være i geléform, hvor at det smøres på det område, man ønsker at bedøve, eller det kan være som indgift, det vil sige, at det bliver sprøjtet ind gennem en kanyle lokalt, også i det område, man ønsker at bedøve. Ud fra hvor meget der skal syes og hvor der skal syes, så vil jordmoren anbefale, hvad der er bedst for dig. Selvom at du har fået lokalbedøvelse, så vil du øh, kunne mærke og fornemme, at øh, jordmoren hun syrer dig. Men hvis det gør decideret ondt, så er det måske fordi, at du skal have lidt mere lokalbedøvelse.